Jeg skal vise jer, hvordan I uploader en fil i Fronter, hvis I har noget, som I gerne vil have lagt ind, så andre på skolen kan se det. I skal logge ind med jeres forældrelogin, og så skal I gå ind i det klasserum, hvor I gerne vil have, at de andre skal kunne se det. Inde i klasserummet er der en side til forældrene. Den går I ind på. Og herinde er der et arkiv, som hedder forældremappe. Og når I klikker for den, så får I mulighed for at lægge et dokument ind. I kan enten uploade en fil, som I har liggende på jeres computer, hvor man gennemser sin computer og vælger den pågældende fil, som man skal have lagt ind. Så når man har fundet sin fil, trykker man gem, og den er nu uploadet. Man kan også, hvis man bare skal skrive en eller anden kort ting, oprette et Fronter-dokument. Og man får så mulighed for at skrive direkte i Fronter. Man skriver først en titel, hvad den skal hedde. Det er det, som de andre kan se, når de logger ind i mappen. Og så trykker man på gem. Så åbner der sig en tekstrude, hvor man kan skrive sin tekst. Og når man er færdig med at skrive, trykker man gem. Nu ligger den så i forældrenes egen mappe, som den hedder besked til alle forældre. Og alle andre forældre i klassen vil kunne gå ind og læse den.